Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps din, Anser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bak petersen Velkommen til anden sæson af Paps Anser, en podcast om moderne bræt og kortspil, præsenteret i samarbejde med papsko.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger til. Det er om brætspil. Mit navn er Christian Bak petersen og med mig i studiet i dag har jeg lusket Morten Greis. Hallo! Og rygstikkeren Peter Brix. Er det mig, eller er det ikke mig? Det er dig, Peter. Hmm. Nå, okay. <laughs> Fordi så skal vi i dag, inspireret af årsiden, så der er der nisser på spil, og det er ikke de søde, røde slags. Vi skal snakke om faderæderi og spil. Spil, hvor øh, det er formummede ting, der ikke skal afsløres, og hvor det handler om at kunne bluffe, fuppe og luske. Og jeg tænker, at vi i dag prøver at holde fokus på spil, som har sådan skjult for redderi. Så spil som Betrayal at House of the Hill og Betrayal at Baldur's Gate, dem øh, må vi referere tilbage til. Dem har vi snakket en del om allerede i vores, øh, vores podcast portfolio. Men inden vi går i gang, så skal I lige høre, det er snart jul, Morten. Har du noget pap på ønskelisten? Ja, yeah, det har jeg. Jeg har, jeg har nu forskellige titler i virkeligheden. Jeg har sat øh, Nemesis på, på listen, men det er, fordi jeg er jo stor Alien-fan, så jeg håber jo på, at, at øh, den kommer til at stå så godt ved siden af mit nye Alien-rollespil. Um, Expedition to Longdale, fordi jeg godt kan lide øh, Alexander Fisters designs, og King's Dilemma, fordi at legacy spillet og kampagnespillet er generelt rigtig spændende, og jeg synes, det lyder spændende, så, så jeg har smidt sådan nogle enkelte, små i øjne titler på, på ønskelisten. Og Expedition til New er også sådan semi semi legacy -agtigt. Ja, det er rigtigt. Den har også en campaign mode med noget Legacy-ish. Ish, um, mm. Så også derfor en ekstra grund for, uh, for mig, at, at hvad skal jeg sige, se frem til den, skulle den hende at ligge under juletræ. Morten, nu er du jo sådan lidt uh, vores in-house uh, ekspert ud i alting Alien. Hvorfor er det lige, du venter på det her Alien-spil? Og det, er. Uh, jeg synes, det ser fint ud. Uh, altså, hvad skal jeg sige, nu har jeg, Uh, jeg kan godt kunne lide andre spil fra det forlag her. Det er jo også dem, der har lavet, øh, uh, hvad nu hedder, The War of Mine, og, og de, dem, der også laver, hvad nu hedder, Tainted Grail, Fall of Avalon. De, de er ret gode til, at det er jo, hvad skal jeg sige, uh, visuelt flotte spil med, med forskellige former for sådan narrative uh, struktur i, altså hvad skal jeg sige, prøve at få bygget en større grad af støj op, og der er noget, et forsøg på at lave en, en, hvad skal say, en klon af alien uden at man har alien-licensen, så det er selvfølgelig really noget med nogle rumvæsener og et rumskib og nogle folk, der skal samarbejde for at overlive. Så det er en form for samarbejdsspil, men det er ligesom i hvad er det, uh, Dead of Winter, at det er sådan en anstrengt form for samarbejde, for man kan ikke helt stole på hinanden, folk kan måske agendaer undervejs, de sådan også skal opnå ved siden af. Så det, jeg håber meget på, at det kan give sådan en, en god alien-vibe, eller sådan aliens-fornemmelse. Um, så det er derfor, jeg sådan har smidt uh, Nemesis på listen der, og ja yeah, synes, det ser spændende ud. Det spiller også meget godt i dagens tema, kan man så sige, ja. netop uh, med den der lidt, lidt stramme samarbejde. <laughs> det er måske <laughs> ikke, man er ikke helt så dedikeret som altså nogle andre. Mm. Peter, har du uh, noget pap uh, på ønskelisten, selvom du er i, i branchen? <laughs> ja, jeg, jeg har selvfølgelig også noget pap på ønskelisten. Uh, jeg er blevet helt vildt forelsket i, øh, vi tager den tyske titel, de Quacksalber von Quedlinburg. Det er... Som jeg måske lige har været et år for længe om at komme i gang med at spille. Men, øh, men det er så fint. Det er et helt ekstremt godt ja. spil. Øh, og øh, der er jo kommet en udvidelse i år. Okay, så du skal kvaksalve den yderligere? Så jeg skal, jeg skal kvaksalve den med nogle øh, krødderhekse. <laughs> skal vi lige rise op? Mm. Hvorfor er det, at, jeg kan heller ikke. Kraftal fra for Kuld er det? Hvorfor er det der så utroligt fint det spil? Jamen det er jo, det er jo et push luck spil hvor du, øh, du har nogle tokens nede i en taske, som du, eller i en pose, som du trækker op, og, øh, og lægger foran dig på sådan et, en, ja, et track. Øh, jo flere øh, brækker du kan lægge op, inden at det ligesom går sådan går galt, jo flere point får du, og jo flere øh, alle mulige evner øh, har du for alle de her brækker har forskellige evner og du køber flere og flere undervejs, så på den måde udvider du dit til mange evner. Ja, du smider ting, altså det, du gerne vil lave en heksesuppe, og så smider du, yeah. du smider en grenenser ned i, og jo længere, jo længere du klæder den koge, inden den springer i luften op i hovedet på dig, jo vildere en bryg får du. Ja. Og det er altså det er der push lock hvor man sidder der, og man kører jo meget sådan, altså man sidder bare og kører sin egen pose, og i et fint tempo, og det, altså, der er ingen downtime, og det er sjovt og interessant og spændende. Altså, ja. jeg, jeg, jeg er også rimelig stor fan. Der er lidt noget med, at øh, hvad hedder det, de der ting, man fisker op i posen, de bliver lidt slidt, hvis man skamspiller det. Det er jo sådan noget, jeg har hørt blandt andet fra fra øh, Bo i, i, i Bastardcafé, at det gælder om at få fat i de der bonusser, eller de der lækre, lækre versioner af elementerne, så de ikke bliver så slidte, eller så skal man virkelig ud og lakere dem, fordi man sidder fedt og fedt med dem en del. Ja, almindelig bare, hvad skal jeg sige, syren fra din, almindelige, din hud og lignende, når du netop sidder og grabser så meget på brækkerne, kommer det ud til at, at opløse brækkerne, så at sige. Har jeg ret i, at der måske bare nogle... Den fede version kunne man få i Essen dernede. Jeg synes der var, jeg tror i hvert fald Bo havde nogen med hjem til, som man kunne hente i, hvad hedder det, i i Board Game Geeks butik måske. Det passer meget godt. Jeg så de havde, jeg var henne lige at kigge ind i gang. De havde rigtig, rigtig mange uh, luksuskomponenter til diverse spil, så det passer meget godt at man også kunne få fede brikker til de kvaksalve fra Kvetlingburg. Her er det sikkert i hvert fald et sted, hvor det kan betale sig at opgradere. Yep. Og ellers kan man købe uh, cirka en milliard forskellige varianter på etsy.com, hvis man lader sig sådan. Noget. Selvfølgelig. Mm, etsy. Altså, jeg har siddet og kigget tilbage på mine ønsker, øh, på mine ønsker og ah, hvad skal jeg? Mm, hvad kan jeg finde? Og så sad jeg og kiggede på, på online-butikker af de danske, hvad der sådan havde en sådan ting på tilbud, og så faldt det over et. Og jeg føler lidt, at jeg er sådan blevet en uh, papsnenser-kliché, fordi vi er her at gøre med et spil, som jeg tænker i koncept kan afløse mit, uh, mit ispiller uh, bømiske skat up i, uh, i ren... Uh, tørhed og kedsomhed spil. fordi så faldt jeg over et spil, der hedder Magnum Sal. Har I hørt om det? Åh, oh, ja, yeah. jeg har det stundet. Jeg har både den og udvidelsen, Muria. Præcis! Hvor øh, det... godt ja. ser det lige ud, mand! Et spil, som handler om saltudvinding i Polen. Åh! <guss> Polen endda. Ja, selvfølgelig. Ja, det er virkelig gamle <guss> ja. dage. Yes. Det ser da alt for vildt Lige præcis. den er på min liste of shame. Altså, det vil sige, spil, jeg ikke noget for spillet, må jeg indrømme. Men nej, jeg er så tændt på også at få det spillet og sende mine små arbejder rundt i den polske landsby op til hoffet og grave minegange, fordi at med udvidelsen, så bliver din minegang mere modulær, og så der er mere bygge med dernede. Ja, men præcis. Og lave sådan nogle små, rækker af minefolk, der kan hive salt op, og man kan lidt trække på hinandens minearbejdere, for at hæve det her det gode salt. Fordi yes. salt det kommer i flere forskellige farver i Polen. Og får hævet det fede, det fede, det fede, det fede hvide salt op til overfladen, så man kan blive saltkongen af Polen. Ah, men hvor, jeg, hvor jeg er jeg glad for, at jeg ikke er den eneste, der synes, der kan se det fede i Magnum Salt. Ja. Nu må man se, fordi min kone hun har nægtet at købe det til mig. Det er heller ikke særlig godt. Ej! Bum, bum, bum. Forræder. Det, er kun fordi, du har spillet det forkert og uden udvidelsen, Peter. Jeg, jeg, har kun spillet det uden udvidelsen, og jeg spillede det på essen, det år, det udkom, mens en sad og læste reglerne, samtidig med, at vi Ej, ja, ja. med Eller, det, godt, op, det er, godt, det er jeg udvikling. har helt sikkert ikke fået den fulde oplevelse. Nej, præcis. Ja. Hvis der er nogen og lyttere derude, som har stærke argumenter for, at jeg ikke skal ønske mig magt om salg, så skynd jeg at sende det ind. Skriv det i Facebook-tråd eller et eller andet. Send mig en, en personlig besked, fordi jeg er lige nu er i gang med at ofre et uh, solidt gaveønske til julen 2019 på Både Marked Altså, Og jeg ønsker mig selvfølgelig også udvidelsen. Så advar mig, hvis det er virkelig er så altså salt saltknæstørt, som Peter han siger. Uh. <laughs> Nå, nej, præcis, og hvis I andre mangler inspiration til papønsker jul, så er der en fin gaveguide inde på www.papsko.dk hvor jeg er sikker på, at vi, vi kommer omkring en, en del forskellige kategorier så der både er til børn og voksne og til øh, mere eller mindre øh, nørdet. Jeg tror ikke Magnum Sal er på <laughs> Det er Hov, der var det Jeg tror, at producer Bo han har sendt os et link til sin ønskeliste Ja, okay, mega sjovt, forræder, producer, Bo. Men det er jo så meget i den her episodes ånd, fordi kan I to, Morten og Peter, kan I huske, hvad de første spil med forræderi, altså brætspil, hvor I oplevede forræderi? Fordi jeg tænkte jo tilbage og tænkte, ah, forræderi, brætspil, det er sådan lidt en nyere ting. Men jeg har spillet Diplomacy, jeg har spillet Junta, begge to, mens jeg var teenager begge to spil, hvor man har markante grader af forræderi, men det er ikke sådan helt så skjult og hemmeligt på den måde. Altså, der er det bare sådan en del af, af gameplayet, at på en side, så bliver alliancer brudt, og så pludselig så, så, har man, så har man en kniv i ryggen, eller har mistet alle sine lande eller ressourcer. Peter, hvad, hvad, tænker du, hvornår kan du første gang du huske, du har siddet og spillet sådan et forræderispil? Altså, jeg, jeg, jeg tror, med, med tryk på tror mit første Hidden trader spil Det har enten været Saboteur, som jeg virkelig ikke synes er særlig godt, mm. eller øh, Battlestar Galactica, som er, nok er på top 5 af mine favoritspil overhovedet nogensinde i hele verden. Okay, jamen skal vi så ikke starte med Saboteur, som du ikke elsker? <laughs> som er, jeg har også spillet det, Dværge nede i en mine. Ja. Hvor man enten spiller nogle luskede onde dværge, eller nogle gode rare dværge, der gerne vil forbinde de her mine-gang på rigtig fasong. Er det ikke pretty much it? Og så gælder det om at noget guld. Jo, altså man graver guldgang øh, ned, man graver sig ned til guld, ved at lægge kort ned, som ligesom bliver til minegange. Men tricket er, at nogle spiller, øh, hvad skal jeg sige, nogle deler man guldet med, andre de render man guldet. Så det ja. gælder om at grave gange sammen med dem, man kan dele guldet med, men du ved ikke, hvem blandt de andre spiller, du ikke kan stole på. Og så spiller man af flere omgange. Det vil sige, at det enkelte ja. spil tager kun nogle få minutter, og så får man nye rollekort osv., så, så en spiller der fra en en det ene spil, og ikke fra det næste spil, så det, det så det, det, er mange, en serie af små spil, så at sige, man spiller, øh, før man har taget nok point op til at få ned den endelige vinder. De yes, og man spiller små fine nisser, og jeg tænker, jeg, at grafik er egentlig sådan meget okay. Mm. Men Peter, hvorfor er du ikke husker det som nogen stor forræderoplevelse? Åh, oh, ja, det pff, Jeg må nok. Øh, jeg tror, det er 8 år siden, jeg har spillet det måske. <laughs> oh, ja, men den negative oplevelse, den sidder i dag endnu. Ja, den, den hænger fast. Jeg glemmer den aldrig. Jeg, jeg vil altid sige nej til at spille som Det er måske en fejl, fordi øh, ja, jeg, jeg, jeg tror ikke, jeg lyver, hvis jeg siger, at det er 8 eller 10 år siden. Så jeg skulle måske bare give det et skud mere. Men, øh, Og igen, som Morten siger, det tager ikke så lang tid. Det er også i de spil, som jeg husker er bedst, hvis man... Altså, jeg tror, det kan klare helt op til 10 spillere, og klarer det bedst, jo flere der er, fordi så er der mere, mere kaos, og det er nemmere, eller måske sværere at gennemskue, hvem der er, der er forræderi, og der, der skal lidt mere, så jo flere spillere, jo bedre. Ja, og det har endda så sent som i år jo fået en efterfølger, uh, Saboteur The Lost Minds, hvis nok, Så man som er sådan et større brætspil, hvor man har en plade, og man går ud på og bevæger sig rundt og gør ting ved. Så, så Saboteur, som koncept lever videre den dag i dag. Uh, selvom det er jo helt tilbage fra, hvis du husker ret, omkring 2004, uh, så det er jo i, i brætspilsår jo et gammelt spil. Og det er jo måske endda sådan en sjov ting, ikke? Det der at, at nogle gange, at de her meget enkle forræderispil, at de nogle gange får lov til at udvikle sig, fordi der findes også en ret stor kasse til Ultimate Werewolf, som er et af de andre sådan yeah. ret high-ranking og, og, ret ret besungne forræderispil. Men det kan vi ikke vende tilbage til det, fordi der tror jeg måske igen, at der var det måske ikke nogen vildt god idé at rykke op i en kæmpe stor <laughs> mm. Skal vi lige, skal vi lige runde din favorit, Peter? Fordi vi har snakket om den før, og jeg ved, hvor meget du elsker Battlestar Galactica. <laughs> Jamen, det kan vi godt. Og nu, og nu kommer jeg igen. Måske har jeg indrømmet det her før, men jeg har jo aldrig set serien. Nej. Og kan jeg godt nyde den, fordi jeg kan huske, at da vi snakkede udvidelse, der var der noget med, at den dårlige udvidelse, den emulerede den dårlige sæson. Mm. Så på en eller anden måde, så fuldstændig det fint, fint det der det <laughs> er. <laughs> ja, altså øh, de første 3-4-5 gange, jeg spillede Battlestar Galactica, havde jeg ikke set tv-serien. Okay. Så det kan jeg godt lade sig give sig. Man skal lige komme sig over. Man skal ikke Folk skal være med at prøve at forklare en, at baggrundshistorien er alt for detaljeret. Fordi det er noget med robotter, og så er der andre robotter, der ligner mennesker, men så er der øh, øh, 800 kopier af dem alle sammen. Og ved ja, de, at de er robotter? Ja, præcis. Det gør de ikke alle sammen. Nej, ja, præcis. Det er noget særligt noget. Det behøver vi ikke <laughs> snakke om, når vi snakker Battlestar. Det Det vigtige at vide, det er, at vi er ude i rummet. Øh, alle menneskehedens planeter er blevet øh, smadret. Til ukendelighed af nogle onde robotter, der hedder Silence Og de ligner mennesker. Og øh, I spiller så øh, ligesom command-crewet på det her rumskib. Bortset fra at nogle af jer er altså så de her onde, onde robotter. Men det er der ikke nogen, der ved. Og det ved du måske heller ikke selv, når spillet starter. Så på den måde øh, udvikler spillet sig også undervejs. Men spillet kører ligesom sådan en meget, meget simpel øh, rundestruktur, kan man sige. På, på, på din tur, du render rundt på det her rumskib og gør nogle ting... Og i slutningen af din tur, så kommer der en krise, og det er så her, hvor forræderdelen sådan rigtig træder i kraft. For at løse de her kriser, der skal man spille sådan nogle skidkort, som alle spillere har adgang til i forskellige kombinationer. Det kan fx være, at motoren er gået i stykker på vores rumskib, og oh, nej, vi skal bruge en hel masse røde engineeringkort, og så sidder alle spillere og spiller ind i en pulje, og det er så kun nogle bestemte kort, der virker, så fx når motoren ikke er i stykker, så er det kun de røde kort, der virker. Så alle kort, der bliver spillet ind i en anden farve, som man måske kunne finde på at gøre, hvis man var en ond forræder, tæller imod. Ja, og de tæller imod. Det er ikke engang, de tæller ikke engang bare ingenting. De tæller, in de tæller ikke bare ingenting, de tæller imod. Og så er der tit sådan en, jamen hvis det lykkes, så er det rigtig godt. Hvis det fejler lidt, så er det øh, okay, men ikke rigtig godt. Og så kan det fejle helt, og så er det rigtig skidt. Og du mister folk og... Romskibsdele og ja, hvad det er. Der og så efterhånden, som spillet kommer frem, så bliver man mere og mere paranoid på hinanden, og man har lyst til at kalde hinanden grimme navne. Ofte noget med en toaster, fordi det gør man i tv sagen og øh, så på et eller andet tidspunkt, så smider vi øh, så stemmer Christian og jeg om det, så smider vi Morten ud af, af luftslusen på vores rumskib, og så viser det sig, at Morten slet ikke var, var en ond robot alligevel. Og så er der kun Christian og mig tilbage, og så kan vi sidde og stige på hinanden. Og så tænker man, hvem er det, der er begyndt at agitere kraftigt for, at Morten skulle ud af den her luftsluse? er det hun fordi, og så videre og så fremdeles. Ja. Klassisk paranoia og klassisk hidden trader. Det er smukt. Hvad siger du, Morten? Hvor meget, meget Battlestar Galactica har du spillet, og hvor meget har du set? Jeg har set øh, det hele, men jeg har ikke spillet overhovedet. Okay. Jeg har spillet forgængeren til det. Øh, så, så det ja, yeah. så, så ingen Battlestar Galactica kan til mig. Og nu er det jo udgået. Nu hvor, så. Men jeg tænker, at du fornemmer lidt viben fra det, som Peter ja. siger. Fordi det gør jeg i hvert fald helt sikkert med nogle af dem, jeg har spillet. Jo, jo. Og hvad, hvad tænker du, når du tænker sådan forræderi, hidden trader spil i den her kategori. Hvad, hvor er du så, hvad er dit go-to, eller hvad er dine, dine erfaringer med? <laughs> Godt spørgsmål, øhm, fordi lige da du brægte emnet på banen første gang, så tænkte jeg, hmm, forræderi, men det er jo sådan noget, alle har prøvet, når de har spillet risk, fordi alle har prøvet at indgå en alliance med andre spiller, og så bryder man den eller den anden spiller, bryder den på det rigtige tidspunkt, men så kunne det gik op for mig, at det er selvfølgelig mere den her hidden trader-funktion, hvor der er en hemmelig rolle, øh, hvor en hemmelig spiller blandt os for, øh, foråret os Og så gik der for mig, at det jo virkelig en ret relativt ny genre øh, af spillet der jo nærmest, hvad skal jeg sige, først opstår øh, lidt i hænde på Vavl, øh, som er det eneste, der er gammelt i den her genre, faktisk. Ja. Øh, og alle andre er jo virkelig fra midten af nødderne og frem efter. Mere eller mindre, da, hvad skal jeg sige, der alle co som Pandemic og lignende, bryder igennem, og ligesom bliver etableret som den store samarbejdsgenre, jamen, så kommer en del af dem her. Og et af de første af de spil, der kom, er et af dem, jeg kan referere til, og det er nemlig Shadows Over Camelot som er mellem en åndelig forgænger til, til Battlestar Galactica, øh, hvis man kigger på, hvordan spillet er bygget op. Mm. Her handler det bare om Kong som rejser rundt og skal løse nogle kriser øh, rundt om på brættet ved at have de rigtige kort, eller løse nogle quests ved at have de rigtige kort, som man så sidder og spiller ned og håber på, men får udvekslet med hinanden og samlet den rigtige mængde, og så kan man løse problemet, men der er en spiller i blandt os, der er en forræder. Og vi ved naturligvis ikke, hvem det er, hvor, hvad skal jeg sige, det løfter Battlestar Galactica så noget op, et skridt mere op ved at, at tage et tema fra filmen, nemlig om Cyber Agents, hvor der jo lige pludselig er en spiller, der er forræder uden selv at være klar over det. Mm. Øhm, men der, hvor jeg, hvad skal jeg sige, bliver glad for, for Hidden Trader spil, det er virkelig en Dead of Winter Zombie spil, øhm, hvor hvad skal jeg sige, hvor spillet, hvad skal jeg sige, samarbejdet spillet er anstrengt af, alle har deres egne agenda, de skal opnå ved siden af det fælles mål, men en spiller nu en forræder, der, hvad skal jeg sige, hvis hemmelige agenda er at få det hele til at kollapse i stedet for. Ja, så han vinder kun, han vinder kun hvis vi fejler vores samlede mission vi andre, vi kan godt lykkes på... Ja, lige præcis. Vi, hvis vi klarer den sammen, og vi får løst vores personlige mål. Men hans er det egentlig bare, at det hele skal brænde. Lige præcis. Så det, er jo ikke så meget anderledes end Shadows of Camelot og Battlestar Galactica. Men jeg synes, hvad jeg skal jeg sige, for det du finder, synes jeg tematisk, det fungerer ret fint, fordi ret mange zombie-historier er drevet af, at, at det der virkede virkeligheden for, for, de her overlever til at fejle og alle som omkomme på en grusom her, det er, at de kan ikke finde noget at samarbejde. Så, så, det er jo nok virkelig der, hvor min primære tilgang til det er, og ellers så spiller jeg virkelig ikke så mange forræder spiller. Det er mest af det, fordi jeg generelt bare ikke spiller særlig meget af, af spillet af Werewolf for Resistance og Secret Hitler og sådan nogle ting, Spy Deception Murder in Hong Kong. Al I den der sådan serie af varvulve varianter øh, spiller jeg meget lidt af. Det dag? Øh, altså jeg har prøvet flere af dem, ikke? som Deception Murder in Hong Kong, som er en sjov størrelse, fordi man kan sidde og ja, skal prøve at opklare et mor sammen, men en af også er morderen og prøver hele tiden at kaste, hvad skal jeg sige, kaste grus i, i hvad skal jeg sige, efterforskningen, mest ved at komme med dårlige eller falske ledetråde eller dårlige råd osv. Altså, det er ikke som i Shadows of Camelot eller Battlestar Galactica, hvor man skal ligesom bruge ressourcer og håbe på, at man kan se på sted med at sabotere samarbejdet ved at bruge sine ressourcer, så skal man i Deception, Murder in Hong Kong mere, hvad skal jeg sige, forsøge at lide efterforskning på vildspor at være ja. dårlig til at samarbejde, så at sige, uden at afsøge sig selv. Ja. ja, man, skal pege en, i forkert retning, ikke? Ja. Og der er det jo mange af de her spil, ikke? De er jo lidt, det er sådan det der, hvor jeg tænker, at, at og der er det jo, altså, at det helt logiske er, at, at, det er sådan nogle spil, som i høj grad bliver spillet, eller i hvert fald også bliver spillet af folk, som har den baggrund, som vi har, nemlig rollespillere. Ja. Fordi de gange, jeg har spillet The Resistance, eller The Resistance Avalon. Og det kan jeg jo lige really kridte op, ikke? Altså, ideen er, at man til at starte med får uddelt nogle roller i de her spil, og de hører til på den ene side af Kong Arthur's Hof, eller også som er nogle usle forrædere, eller i den her lidt mere sci verden, hvor man enten er jeg kan ikke engang huske, huske, hvad plottet er. At man, man, man er modstandsbevægelsen, eller man er den siddende regering. Man er modstandsbevægelsen. Resistance, der er ja. man oprørsbevægelsen, er infiltreret ja. dobbeltagenter. Ja. Og så skal man løse fire opgaver, og dem, der skal, sendes, der skal sendes ekstra antal agenter afsted på hver opgave, og de skal løse den sammen. Og dem gør man ved, at man spiller et jeg går ind, eller jeg går jeg går, jeg går negativ, eller et positivt kort for dem her på de her opgaver, og der skal være på nogle opgaver, så skal der være, så skal alle, alle der skal være med, de skal spille positiv for at den lykkes. Andre, der skal der være to negative for at den fejler. Og så skal man på den måde spille sig frem til, at man lykkes så meget. Og hvis man ikke lykkes alt, hvis man fejler, hvad er det, to ud af, jeg husker, man fejle to ud af fire missioner, eller skal man fejle to ud af fem missioner. Det er noget af den stil, så går det løs ikke. Så man skal sidde og lure på, hvem stoler jeg på. Men alle de her spil de har jo, i hvert fald når jeg spiller det, en høj grad af rollespilselement. Mm -hmm. Fordi folk, de sidder jo og argumenterer på kryds og tværs for deres egen renhed. Jeg er the good guy. Det er mig, der skal sendes ud på den her mission. Så kig, kig. jeg skal selvfølgelig sendes ved, og jeg kigger over på de andre, og de sidder og spiller på en lusket façon, og jeg kan se, de sidder og, og når de begynder at argumentere mod mig, så er det jo derfor, at det er jo bare fordi, de vil udpege mig som en forræder. Og hele den her rollespilselementet, at det er en kæmpestor del af spil som Resistance og Werewolf og Resistance Avalon. Yeah. Det er jo det, der er det sjove. Helt klart. Og jeg tror også, det er derfor, at rigtig mange ynder at spille det med. Uh, I hvert fald i Danmark er, der, er det et, ved at være et meget udbredt hvad skal jeg sige, type af selskabsspil, de der sådan, resistance var ud og så videre. Uh, netop fordi, jeg tror, mange synes, det er sjovt på den måde at sidde og snakke sammen. De skal ikke tænke, de skal ikke holde styr på regler, og de skal ikke sidde og tænke taktisk og tage, træk frem så videre. De skal egentlig bare sidde og være sociale og morer sig over at snakke sammen. Og jeg tror, mange netop nyder den del af spillet. Uh, så jeg tror, det er det er en af grunde til, at det er så populært. og du bragte du er på banen, fordi det minder mig om en ting, fordi at, nu nævnte jeg jo lige før, at mange af de her forrædede spil i først noget, der sådan opstod omkring midt nullerne og frem efter. Største en af alle spillene her. Men for røglespillere, så har vi jo virkelig haft den her genre i et meget stort omfang 10 år fra inden. En uh, intrigescenarier fra Fastervald, Vikingkon og andre rådspidskonner, er jo rige på det her. Ikke? Altså, der var jo, den, der, man havde jo den klassiske vinding at sige, hvem er gruppens forræder, fordi vi vidste, at der måtte være en forræder i det her. Ikke? At tage et scenarie som bag låste døre af Thomas Munkholdt, Øh, som jo er sådan en fin øh, kafkask intrigescenarie hvor man skal finde ud af, hvem kan vi stole på, hvem kan vi ikke, og alle går rundt og rødspiller op og ned af og hinanden. Osv. Så det sjove er andet sted, at før det brød igennem øh, inden for brætspil, der havde, havde det eksisteret inden for den danske rådespelstradition i et, et årti fra inden, øh, hvilket jeg synes er ret fascinerende. Og for de nysgerrige, så kan man downloade det her på alexandria.dk ja. som pdf. Jamen, der er virkelig mange gode ting, og det er rigtigt, at der var jo en lang periode, ikke, hvor man man gik ind, og så var der, der var seks spillere, og man vidste, at en eller anden yes. skulle, ville på et eller andet tidspunkt sige, ha, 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 det var mig, der <laughs> ødelagde atommotoren på ubåden, eller skød dragen ned, eller et eller andet. Ikke? Yes. At det var yes, yes, yes. I lang tid, sådan virkelig, altså, det var go-to ting. Ja. Og man, og man altid, det var altid lidt ekstra fedt, hvis man fik forræderen, fordi så kunne man sidde <laughs> og knække og holde øje. Yes. Og så samtidig også på en eller anden måde jo sjovt, at der har været den lange periode i faktisk i dansk rollespil, hvor, hvor man ikke ko ja. men hvor, der, hvor, man lidt spillede mod hinanden på et eller andet tidspunkt, hvor der var en vinder og taber i rollespil, fordi hvis forræderen vandt, så vandt resten af gruppen jo som oftest ikke. Nej, det er rigtigt. Der er en form for vinderkriterie lige der, er ja. Det er egentlig sjovt. <laughs> men ellers, altså Shadow så so Camelot var også helt sikkert det sted, hvor jeg første gang oplevede den der forrædermekanik, som bare var wow, der sidder en eller anden ved det her bord, og vi andre prøver at spille sammen, ligesom vi plejer i pandemik. Men der sidder en og i hemmelighed prøver at, at stikke, stikke et, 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 en kæppe i hjulet på vores spil. Men det er også sjovt, ikke? når netop der, der kommer hele det her rollespilselement, ikke? Det er jo min oplevelse. Det er, at nogle gange så kan det også være farligt at være den, der, når man sidder og spiller et socialt på den måde, nogle gange så er styrken faktisk bare... Og tige stille. Mm. Mm. Jo, mere, jo mere man dedikerer sig, og jo mere, med mere drive man går ind i sin, nu begynder vi at snakke, og nu vil jeg argumentere for, hvorfor jeg i hvert fald ikke er forræderen, og jeg skal sendes med på den næste mission, jo mere peger forræderpilen ind på en. Og måske endda i højere grad, hvis man spiller sammen med folk, der ikke er så klassiske rollespilsuddannede, eller har spillet det mange gange, altså, så bliver man virkelig skeptisk. Snart er der nogen, der åbner munden og siger, begynder at pege fingre, så er det den, der er forræderen. Mm. Som, som en, der har introduceret spillet til rigtig mange folk, der ellers ikke spiller så mange, hverken rolle eller brætspil, det er virkelig, så snart du åbner munden, så er du ham der er den. <laughs> Så er du ham der er den. <laughs> Fuldstændig. Og, ja. og, og du kan komme med alle argumenterne for, hvorfor du ikke er det. det så du graver bare det eget hul dybere i alle de andre søg. ja Ja, fordi at, hvad skal jeg sige, kun den, der, hvad skal jeg sige, er falsk, har grund til at snakke for at mm. alle andre, hvis du er... Ja, vi kan godt se logikken, for folk ikke at sige, jamen, der er ingen grund til, at hvad skal du, hvis du ikke er forræder, har du ingen grund til at snakke. eller Fordi det eneste formål, med at snakke, er jo at i virkeligheden af at applicere skylden et sted, og når, når du er forræderen, så har du brug for at applicere skylden et andet sted end dig. Ja. Det er præcis. Så, så jeg kan godt se logikken i, at, at folk bliver drevet til at tænke, jamen, så den, der snakker, må være den skyldige, fordi hvem der har interesse i at begynde at sidde og snakke? Ja. Yeah. Hvilket bringer mig til et, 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 helt andet uh, Hidden Trader-spil. jeg ja. mm. uh, kommer til tænke om, nemlig When I Dream. Ja. Yeah. Ej, det er sjovt, du lige nævner det, fordi det er der lige nogle af mine venner, der har siddet og revet sig i håret om, fordi det er da en spøj størrelse. <laughs> det er det nemlig. Altså, en spiller får den her maske, sådan en søvnmaske for, for øjnene, som man ikke, ingenting kan se, og så sidder de andre spillere jo med hver deres rollebrik, og så sidder de øh, og med det første kort i kortstakken, og alle skal sige et ord om kortet, som, så den med bind for øjnene kan prøve at komme med et gæt, og så gætter det så om at gætte på så mange korrekt på så mange ord, øh, kort som muligt, og bagefter genfortælle, hvad var det, jeg egentlig sad og gættede på. Øhm, og alle spillere skal jo så komme med et hint, men nogle spillere skal komme med et, et, et sandfærdigt hint, nogen skal komme med et falsk hint, og nogen skal balancere de to grupper ud mod hinanden. Men, øh, så så det, det er et spøjtspillet, men det, jeg synes, der er sjovt ved det, er, når man sidder og kommer med hendes, den spiller, der sidder og kan sidde og lyve, ikke skjult, jeg behøver ikke sidde og lyve skjult, men fuldstændig åbenlyst, fordi spilleren med masken for øjnene kan ikke se noget. Og det vil sige, at man kan sidde og kigge på døgneren, og man kan ingenting gøre, fordi man må ikke sidde og afsløre hinanden. Fordi det er jo snyder, ikke? Men bare at sidde og se spilleren sidde og hovere med hele sit ansigt og lyve fuldstændig åbenlyst, og man kan ikke gøre noget ved det. Det er en helt særlig form for, for hidden trader-funktion, som er en fantastisk frustrerende oplevelse at have, og helt klart noget, jeg synes, det gør, at man bør prøve, øh, altså, man bør man ikke forelske sig en dream, men det er helt klart en ting, man bør prøve, bare for den ene oplevelse. Men jeg synes, det er sindssygt svært at være forræderen i det. Ja. At komme med clues, der, der smager nok af noget, de andre også kunne finde på at hente om, men så samtidig ikke være åben lys. Ja. Øh, fordi hvis, hvis, hvis ordet, vi skal gætte, er bondegård, og du har sagt ko, og Christian siger øh, lade, og jeg så siger bukser, så er det ret tydelig hvem der st ligesom stikker ud. Ja, uh, helt klart. Heldigvis så roterer man jo relativt hurtigt ja. roller igen, så hvis man først er blevet outet, så, så er der ikke lang tid til, at det næste spiller, man roterer roller igen. Uh... <laughs> men jo, den er svær. Uh... Altså, men, men jeg synes, det er svært. Jeg synes, det er overraskende svært at være forræderen i det. Ja, og noget af det kommer også, fordi du er et eller andet sted under tidspres, uh, fordi mm. du skal både matche de andre, og så hvad skal jeg sige, og så skubbe øh, tøjningsrummet i en forkert retning. Men du må ikke være for lang tid om det, fordi hvis du sidder og overtænker det, så afslører du et eller andet sted også dig selv. Uh, så er du er også nødt til at, at hvad skal jeg sige, være relativt chip. Og det, og det er i virkeligheden her, hvor jeg synes, øh, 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 den der jester roll den som der gerne vil have balance i, hvorvidt der bliver gættet rigtigt eller forkert, er langt den mest interessante som spiller og sidde med. Mm fordi du får lov til at flip så meget, som man nogle gange gør. Ja, det, det, det brækker mig i virkeligheden bare over min tanker over på, hvad der er Spyfall, som jo også har en realtids real element, mm. hvor man jo har, hvad er det, otte minutter? Det var, lige, det var lige det samme, jeg skulle til at sige. <laughs> ah. <laughs> det lyder lidt Spyfall, -lagtigt. Ja, og det, det har i hvert fald noget af det der med tidsstresset igen, med at, at du skal sidde og, og lyve på tid. Ja, og plus at du som forræder, altså fordi i, i Spyfall, der sidder man... Og ja, hvad skal vi, skal vi kridte op ikke sige, man, man sidder og, øh, det er sådan et meget, måske er det de klart mest tilgængelige, ikke fordi man sidder og, og, og skal, man sidder med en location, og man sidder med nogle karakterer, som kender en location, og så sidder man med en enkelt spion, som ikke hører til. Og så må man stille spørgsmål ud til de her folk, der er her, omkring den her location, og så skal spionen, han skal prøve at passe ind, og ikke, mm. ikke svare noget, der falder udenfor, om han så befinder sig på casinoet, eller rumstationen, eller den øde ø. Så det gælder om at gøre sine svar så vage som muligt. Men, men samtidig gøre sine spørgsmål på en måde, så at det ikke er tydeligt, at du er på rumstationen. Ja. ja, præcis. Ja, ja, og spio, så altså spionen foreslår sig til et spørgsmål, så han må heller ikke stille spørgsmål, der er for åbenlyst, at han ingen anelse om har, hvor han er. Mm. Nej, men også dem, der stiller, de, hvad skal jeg sige, de, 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 de billeder skal jo også passe på, fordi hvis jeg med mit spørgsmål bliver for åbenlyst i at fiske efter, hvor ja. du er henne, så ved du, og så vinder du, fordi så regner du ud, aha, I er på rumstationen. Nemlig. Så vi sidder jo alle sammen og vager. Ja, fordi spionen skal skyde sig ind på, hvor man er, og spionen, de andre skal finde ud af, hvem er spionen, ja. ud fra hans, hans, han ved tydeligvis ikke, at han er på rumstationen, eller han er på jagten, eller han er i casinoet. Mm. Og jo et set super og lidt tilgængeligt. Altså, jeg tænker, at det sådan, sammen med Codenames, ikke? der var det jo en periode, i hvert fald for, et, bare for et par år siden, ikke? hvor det var helt sikkert go-to partyspillende, hvis man var i en gruppe på, på ja, over fem. Ikke? Ja. ja. og også uh, apropos by forward, uh, hvis man gerne vil slippe ud om realtiden, så kan man jo gå efter sådan et som Fake Artist Goes to New York. Nå, ja. som er det, det ser mig ikke noget. Nej, okay, spøjster. Det er et af de her japanske spil, så det kommer en lille, meget lille kompakt æske. Uh, og ideen er, at man får valgt et emne, uh, et eller andet vi alle sammen skal tegne, f.eks. En, en hund. Uh, og så skifter vi som til at sætte en streg, og på den måde stille og roligt tegne hunden. En spiller ved så ikke, hvad det er, vi tegner, og vi skal så regne ud, hvem ved ikke, hvad det er, vi tegner, og spilleren skal regne ud, hvad er det, vi sidder og tegner. Ej, ah, det er sjovt. <laughs> <Jo>. <laughs> meget fint. Ja. altså, altså at man, hvis man nogensinde havde set noget, jeg har tegnet, så man sige, jeg, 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 vil virkelig jeg vil være en dark horse i det her spil. <laughs> <laughs> det, er jo det, alle siger, ikke? Det er jo det, der er det sjove ved det, ikke? Uh, alle siger, at jeg kan ikke finde noget tegn. Men du, men du tegner også kun én streg ad gangen. Ja, det er rigtigt. Arh, det er meget sjovt. Det, okay, det må vi få prøvet. Er der også nogle favoritter, vi skal have Vi har nu, vi har rundet Deception, Murder in Hong Kong. Morten, kan du lige lidt hårdt om det? Fordi det er, også, det er sådan en af dem, jeg har lidt holdt øje med. Ja, der har vi at gøre med, at der er en, der er morderen. Og sagde set, er det Mysterium med Hidden Trader. Ah, okay. Og ligesom jo. Ja, uh, yeah, ligesom Obscurio, som, uh, som lige er udkommet i år, ja. Så, så kort fortalt, altså i Mysterium, uh, hvis vi starter der, fordi der er uden trader, der er en spiller, det er et spøgelse, der er et hus, og uh, de andre spillere kommer til huset for at finde ud af, hvem myrdede hvorhen med hvilket morvåben, og spøs kommunikerer via store smukke billedkortene, nemlig kortene, der er formet mere eller mindre af altså, kortet for Dixit. Uh, så, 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 så jeg skal sige, så Mysterium er øh, et ud af Cluedo med Dixit, og så øh, <laughs> øh, og i Mysterium, som sagt, der skal man så regne ud, hvordan er hvorledes. Man gætter sig frem, stiller roligt, indhenter en i en ledetrådet fra de her drømmebilleder, indtil man har gættet rigtigt osv. Øh, forhåbentlig gætter rigtigt, øh, inden spillets tid udløber. Og så er det i Deception Murder i Hong Kong, der er det ikke et spøgelse, der er en retsmediciner, der kommer med ledetråde til de her efterforskere, som så skal regne ud, jamen, hvem gjorde det så ud fra de her ledetråde her? Men nu er problemet, at en af spillerne er morderen, så vi skal virkelig sidde og regne ud, hvem i blandt os er det, som retsmedicineren sidder og kommer med ledetråde til. Og man har så sin liste af, hvad for nogle type ledetråde, man må komme med, og så skal man sådan, hvad skal jeg sige, time lidt, hvad skal jeg sige, hvornår man giver nye ledetråde ud til gruppen og siger, okay, nu tror jeg, at vi rykker videre til den næste ledetråd for mig af, og så giver jeg det næste, og, og så håber jeg på, at I nu kan regne ud, hvem er det i blandt jer, som i virkeligheden er morderen og sådan nogle ting. Så, så det er en mysterium med, med Hidden Trader. Okay, yep. fedt. Og så ikke store smukke billedkort, desværre. Nej. Men tematisk relevante øh, billedkort. Cool. Altså, jeg synes, der er lyder som, der er basis til forræderi på øh, utrolig mange forskellige måder, og øh, i forskellige længder af spil, og, ja, og hvis folk virkelig gerne vil det, så kan de også bare gå tilbage og ja, blive forrådt i Risk eller Junta eller Diplomacy eller alle de andre spil, <laughs> hvor man kan røve, røve, røve sine venner. Cosmic Encounter! Præcis, præcis. Oh. <laughs> okay. Ja. Lad os sige, at June... Åh, oh, der er lige kommet en June. Ja, der er lige kommet en June. Det er så flot. Det er så flot. Det kommer vi til at snakke om på i et andet tidspunkt. Yes! <laughs> cool. Men lad os med det sige, at vi er nået til slutningen af denne episode af Forræret Find links til spillene, vi har nævnt, og tidligere episoder på www.papsnenser.dk eller www papskubber.dk-podcast. Husk, at du kan støtte Papstenser på tier.dk med en skilling per episode. Hver en krone bliver brugt til at forbedre denne podcast og sprede budskabet om vores fantastiske hobby. Du kan finde Papsnenser på iTunes og Spotify og Podimo, og hvor du ellers henter din podcast, og vi er glade for stjerner og ratings. Med mig i studiet i dag var Morten Grejs og Peter Brix. Paps er produceret af Bo Jørgensen og Christian Bækman. Ikke-forrædere. Mit navn er Christian, Christian Petersen og på vegne af Paps Hvad? Christian? M må jeg, jeg har lige glemt til. ting. Hvad skal du sige, Peter? Øhm... Alle vores lyttere, hvis I spiller med i wham a så skal I stoppe lige nu, fordi Christian har tænkt sig at spille Wham. Ej! Når afsnittet er færdigt. Ej, Peter! Stop, stop, stop lige nu. Stop lige nu. Peter, du er sådan en forræder. Du er sådan en dobbeltforræder. Yeah. Ja. Yeah. Okay. Nå, no, men nu er I, nu er I advaret.